skal jeg til min første teoritime, og jeg er virkelig spændt og nervøs, men jeg glæder mig også virkelig meget, fordi, som sagt, at tage kørekort har altid været en kæmpe drøm for mig, og det har altid været noget, hvor jeg har tænkt, det kan man nok aldrig til at ske på grund af mine sådan, svagheder og sådan noget, ting jeg har svært ved. Men ja, nu har jeg fundet den her sådan, køreskole, som jeg krydser fingre for, er god nok til mig, og kørerne sådan kan gøre det på en behagelig oplevelse og sådan noget. Men jeg glæder mig, og jeg skal nok opdatere jer, når jeg kommer hjem. Jeg skal til køreteam her, eller ikke køreteam, teoriteam her om kl. 17, og så er jeg hjemme igen, eller sådan færdig kl. 19, og så er jeg hjemme i et ja, kvart år cirka, og så skal jeg have aftensmad, og så skal jeg nok opdatere jer på, hvordan det gik. Men jeg er spændt, og jeg kan ikke vente, men ja, jeg er også lidt nervøs. Men jeg glæder mig til at møde min kørejæger og få at vide mig, om det kommer til at foregå, hvis vi gør det. Og jeg har en fornemmelse af, at jeg først skal bare sådan en snakke, hvor vi er hinanden at kende, og vi måske får at vide, hvem kørejæger vi får og sådan noget. For at vide, hvad der skal ske næste par gange, og måske få at vide, hvornår der kommer køreteam og sådan noget. Det ved jeg jo ikke med sikkerhed, jeg ikke får ret meget at vide andet, end det var i dag, det startede. Men, og her i fredags, der fik jeg det ikke lige nævnt. Jeg fik ikke i filmet, men i fredags var jeg jægende for en jægerkæring, fordi skal man have med til at køre jern. Ja, det gik faktisk ret godt. Det var dejligt nemt og hurtigt. Vi fik bare en papir, hvor vi skulle se kryds med mig, mit henbred ja, er, og så nyder med syvende og sådan noget. Og der satte vi faktisk kryds, eller satte jeg faktisk kryds ved. Nej, næsten egentlig var ned, men igen, faktisk er positivt nok, fordi så betyder det, at jeg sagtens kan være fandme med mit henbred og sådan noget. Og så kom jeg ind til Jane, og hun snakkede lidt, og kom også med et spørgsmål, og som er min udfordringer og sådan noget med, at kørejern måske skulle hjælpe lidt ekstra, og hvordan jeg havde det med det og sådan noget. Det har jeg det fint med. Så gænge, at kørejern er sådan er forberedt på mine udfordringer og kan styre dem, så er det fint nok for mig. Så det er lige meget, hvad det kræver. Og så gjorde hun en synstest, hvor jeg fik sådan nogle brænder på, hvor man kunne se på den ene, og så skulle jeg sige bogstaverne på en tavle. Og der sagde hun, at min syn var normal, så det var dejligt. Og ellers så skulle hun se mit pasfoto, som vi tog for en uge siden i Rosgårdcenteret. Fordi jeg har ikke noget pasfoto, hvor jeg finder ikke sådan en nyttigt. Og så skriver hun på bagsiden af den, og så skriver hun på nogle papirer og så krydser. Og så putter hun det ned i kommet, og så fik jeg den i hånden, og så var vi færdige. Det tog et kvarter i alt, og så var vi færdige. Det er nemt. Men ja, i dag er jeg så klar til at komme til min første teoritime. Jeg glæder mig. Og jeg skal nok opdatere, når jeg kommer tilbage, så ja, ikke mere snak, så vi ses, når jeg kommer hjem igen. Så jeg lige kom hjem fra teoritimen. Ja, det er 3 timer efter. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde, jeg tog afsted, at det var 2 timer fra 17 til 19, men ja. Så det er 2 første gange her, det er så 3 timer til 20. Heldigvis ikke helt hver gang, fordi det vil være hårdt at sidde der i 3 timer hver gang. Og fordi jeg kommer sent hjem, så, og så skal jeg jo skole dagen efter. Det var egentlig bare sådan snak. Og ja, vi er faktisk kun 6 på hånden, selvom der er pas til 10. Og det er en rigtig sød kørejær. Nu tør jeg ikke sige hans navn, for jeg ved ikke, om jeg må dele det. Det må jeg nok ikke. Så jeg siger ikke hans navn. Men han var også virkelig sød, og han var god. Og han var åben og var god til at snakke og få kar. Det skal han køre, jeg selvfølgelig godt kunne. Det ved jeg godt, men I ved, hvad jeg mener. Han er god til at gøre, som man synes er spændende, og man finder med osv. Og ikke det både kedeligt på hinandens tidspunkt, fordi han snakkede jo hele tiden. Ja. Ellers så snakkede han, og vi skulle tilmindes til nogle forskellige ting. For eksempel Grønnegården. Det kan være det, fordi det er nemmest at sige. Men den ja, banen, hvor man sådan lige vender sig til mig med kørebil, til gearne og bremserne og koblingen osv. Det bør vi tælle mig til, og det skal vi den 7. Og jeg skal kl. 11, så det kommer nok til at ske sådan, hvor jeg tager i skolen. Og så går jeg derved han med min tiden, tager til banegården og henter kørejern. Og kører over til, hvor vi skal øve i Kravnegården. Og så skal vi være i Kravnegården i 3 timer, hvor vi kører rundt. Nogle forskellige. Nu så tror jeg, vi skal jære benene at kende, osv. Og så
tror jeg, han, eller jeg krydser fingre for, at han kører tilbage til banegården. Så tager jeg bussen hjem til Otterup, og så kan min mor hente mig i Otterup. Så bød vi også det med til førstehjælp, for det skal man også have, man skal have et førstehjælpsbevis. Og det skal vi, nej, det skal jeg den 10. en søndag, så er det først i Kravlegården om torsdagen, og så førstehjælp om søndagen. Mattevis om søndagen, fordi der er en med førstehjælp, det skal være i 8 timer, og det skal jo være på én gang, desværre. Og jeg synes, 8 timer lyder som ret meget, og jeg er meget spændt på, om jeg kan komme igennem de 8 timer. Så jeg er glad for det weekend, for jeg tror ikke, at vi kunne karte ind hver dag efter skoletid. Og fordi fra kl. 10 til 18, så regner jeg med det. Så det synes jeg gengæld skal jeg nok give tidligere, fordi det er Odense. Jeg ved det så bare ikke, om Marianne kommer derhen, om det med bus igen, eller om han kommer og henter os, eller hvad der sker. Men finder jeg ud af til den tid. Ellers så snakkede han bare, hvordan ben fungerer, og hvad man skal huske på ved en ben. Og hvad man skal huske på til f.eks. køreprøven, når de spørger ind til, hvordan ben fungerer, og hvor den er ok og så videre. Og hvad man skal huske på, når man kører og sådan noget med gear og kobling og sådan noget. Og jeg er forkølet, så det er nok det, jeg kan høre på min stemme. Og så sidst så snakkede han om trafikskændene, eller færdselskændene, eller hvad man kalder dem. Så ja, det gik faktisk ret godt. Jeg sagde ikke ret meget, kun når han sådan spurgte ind til det med dato og tidspunkt til de to ting, vi skulle tilmelde sig med, om til navn og sådan noget, så svarede jeg fint, men ellers så var jeg meget stille. Der var nogle af de andre, der kom en masse spørgsmål og sådan noget, hvilken jo er godt nok, men jeg kommer nok til at være den stille moment om, men selvfølgelig stiller mig spørgsmål, så skal jeg selvfølgelig godt svare. Jeg kommer nok nærmere til at snakke mere med ham, når jeg kører i bil med ham, fordi så kommer han nok også til at snakke til mig, men der vil også en, der er nemmere ved det, end når der er andre omkring mig. Nej, men jeg føler, min stemme er nu. Det er fordi, min næse er stoppet. Det var faktisk teoriteam, som gik godt. Og jeg tror, næste gang, jeg opdaterer, jeg bor nok på Kravlegården, for jeg tror ikke, jeg kommer til at opdatere til næste teoriteam, for det regner jeg med det samme. Måske skal vi snakke lidt mere om teori den i stedet for, og så kan jeg nævne det bare kort, hvis der sker noget spændende. Eller så tror jeg, næste, hvor jeg opdaterer, bor til Kravlegården, som jeg glæder mig virkelig meget til, fordi jeg skal endelig prøve at sidde i bilen og køre i den. Jeg har ikke regnet med, at det gik så stærkt ved allerede i næste uge på næste torsdag. Det er vildt at tænke på. Så det er bare fedt. Jeg glæder mig. Og jeg håber, I synes, det er spændende at følge med. Ellers så ses vi nok næste torsdag. Hvor jeg opdaterer jer i Kravlegården. Og jeg håber, jeg kan få filmet jer ned, hvis jeg får jer. Eller så må jeg lige bare jer nogle små klip. Sådan hister der. Jeg ved ikke, hvor meget tid jeg får, men jeg kan krydse fingre for måske jet. Men ellers, vi ses. Hej. Jeg sidder og venter på jetbanen, fordi jeg skal ud på Havnegården eller Majorbanen her om jet. Jeg har fået tidligt fri på skolen. Jeg skal ud og køre her kl. 11. Jeg håber, I kører mig for bierne. Men jeg glæder mig, og det går spændende at prøve at sidde og køre i en bil selv første gang. Jeg sidder foran rattet. Hvor sådan første gang var jeg sådan rigtig, kan man tage sidde i en bil selv, hvor jeg skal styre den, selvfølgelig. Men det er i 3 timer, og det er til klokken 4. Nej, 4. 14, undskyld. Og så skal vi nogle øvelser og sådan noget. Jeg glæder mig. Jeg skal med jetbane til banegården, og så kommer også køre jer. Og henter os. Altså os, der skal køre. Så ja, jetbane kommer op først, og så møder jeg også hjertet. Ellers, jeg glæder mig. Jeg skal nok opdatere, når jeg kommer helt hjem fra skolen, eller ja, derfra, hvad det så. Men det gik også noget. Så jeg kan ikke snakke så meget her, for det jammer nok for meget. Men vi ses, når jeg er færdig. Måske filmer jeg dernede, hvis jeg får jord. Det håber jeg lidt. Jeg krydser fingre. Jeg synes, skal jeg nok filme hjem dernede. Jeg vil prøve. Vi ses. Thank you.
Har I prøvet at se mig et nyt sted, fordi derovre, hvor jeg sad før, der var det meget mørkt og kæbnet ikke så god. Som I nok hørt på de andre kæb, der har jeg været i Kravlegården og med Jyverbanen. Jeg kan ikke udtale det så godt, så derfor kan jeg Kravlegården. Men det er hver dag, og jeg er ikke kommet hjem for sådan cirka halv time siden. Det gik faktisk efter min mening sådan godt. Ikke sådan super godt sådan, men jeg går til fejl, fordi jeg også ved nogle fejl. Det gik heller ikke dårligt, for jeg ser det ikke kunne finde ud af noget. Jo, det kunne jeg i starten, men til sidst sandt jeg med at få sådan nogenlunde styr på det, og køre sådan nogenlunde pænt. Så det er selvfølgelig kun et jukket område, det er ikke ude på vejen, hvor der er andre biler og sådan noget. Men jeg vil prøve at forklare jer, hvad vi gjorde. Altså, vi var kun igennem tre øvelser, men det er fordi, der var sne på banen, og så kunne vi ikke gøre nogle af de øvelser, som man også skal gøre, fordi man ikke kunne se stregerne på vejen. Så vi gjorde kun tre øvelser. Men igen, var fint nok. Lidt ærgerligt, men ikke, vi ikke fik andet øvelse med, så vi ikke har styr på det hele fra starten. Men det er vi så ude på vejen. Det er både spændende. Nej. Det første af dem. Først så, da vi kom derind, så viste han os, så vi andre sammen går op benen. Så viste han andre, hvordan man startede, og hvordan man scorer med gear og så videre. Og hvordan man satte sit sæde og spændte rigtigt, så det var så det passede i. Og så videre. Og så kørte han den rute, så kører de forskellige ruter i banen ved øvelserne. Så da han gået det, så skulle vi komme i sind over i vores egen biner. Og så skulle man jo sætte sædet og så videre, som det passer selv, og spejlen og så videre. Så skulle man starte benen og tage håndbremsen ned og så videre. Jeg havde lidt svært ved at starte benen, lidt pinligt. Fordi jeg havde drejet på nøglen, som jeg bare troede, man skulle. Og så prøvede jeg på at trykke på koblingen, som han sagde, man skulle. Så langsomt, men der skete intet. Så har Mokke Torke, man kunne snakke i, så han kunne snakke til os, man kunne snakke med ham. Så sagde jeg, at jeg kan ikke få noget start, fordi jeg havde siddet sådan 5 minutter på brevet. Så sagde han, har du trykket, husk at trykke på koblingen, imens du drejer på nøglen? Så sagde jeg, nej. Så sagde han, prøv lige det. Så går jeg det, startede bilen, og så kunne jeg køre. Altså med koblingen. Så da jeg justede på, at det var koblingen, så kørte, som man skulle. Jeg tænkte også, wow, hvor er jeg dum. Det var helt pinligt, at jeg skulle sige det. Men så de første øvelser, der skulle man kun køre frem, og så skulle man sætte sig i bakgear og tilbage, og det skulle man så imellem to kajner hele tiden. Først så kørte jeg så frem og stoppede ved kajen. Først ramte jeg så kajen, fordi jeg stoppede for sent. Ja, jeg var ikke så god til at bremse. Jeg bremsede for sent. Men så der skulle vi i bakgear, der kunne jeg ikke finde ud af at sætte gearet i bakgear. Jeg troede bare, man kunne sådan gøre det. Ja, det var siden af første gear, som det var også var. Så sagde jeg igen i bøgetog, jeg kan ikke få noget af bakke. Jeg sagde, du skal trykke på en knap for at komme over. Bare gear. Det er i starten, du tænker, hvad for en knap? Men så til sidst, så fandt jeg ud af, at det er det scene, der sådan er bag på gear. Jeg følte mig så dumt, da jeg fandt ud af det. Et pinligt også, fordi de andre to, der også kørte samtidig som mig, også kunne høre det. Jeg tænkte også, åh, hvor er jeg dum. Og de andre to, de var gået i gang. Jeg følte mig bare så dum. Men så da jeg fandt ud af det, og jeg kunne finde ud af bakke og sådan noget, så gik det meget fint. Så bakkede jeg frem tilbage. Jeg ramte nogle af kajlerne nogle par gange. Jeg kom til at bremse for sent, hvor han også sagde, Sofie, du skal altså huske at bremse og sådan noget. Men så til sidst, så kunne jeg sådan fint nok bremse uden at ramme kejlene. Så gik det sådan fint nok. Jeg gik det stå nogle par gange, fordi jeg kom til at trykke koblingen for sent. Ja, ikke for sent, for hurtigt hedder det. Men så sætte den langsomt, og så køre bilen. Jeg kan godt forholde til at gå den stå. Men den her skulle så gøre nogle par gange. Nå, en stykke tid. Så var nummer to i ugen, så vi skulle køre imellem fire. Kejner, hvor vi kørte en slags firkant. Det skulle vi så. Det gik også nogenlunde. Gik stadigvæk lidt i stå, nogle gange. Og der var sne på banen, så jeg tænkte på, så nogle af gangene sad vi også fast. Vinken var lidt irriterende, fordi så på meditært over, hvorfor gider den ikke at gå i gang? Altså når man trykker på kørekoblingen, så gik den bare i stå hele tiden, og tænkte bare, stop dog, jeg er bare sindssyg. Ja, så til sidst, så gik det meget godt med at gå rundt der, uden jeg gik i stå. Så havde vi en pause derefter, tror jeg var halv et til et cirka. I gang pause. Så sad vi og snakkede, og så snakkede vi om, at vi snart skulle på vejen. Og så havde vi en dato på, hvornår vi skulle på vejen. Og jeg fik en dato på, at jeg skulle ud på i vejen og køre første gang den 18. Så det er både spændende. Der er selvfølgelig over en uge til et ærgerligt. Jeg troede, det var næste uge, for det sagde jeg i mandag. Men ja, fair nok. Og så er der selvfølgelig sædvanlig teori på mandag. Så efter pausen, så skulle vi køre på en lidt større bane. Så skulle vi køre på hele området i en stor cirka, eller hvad man kalder det. Og der skulle vi så op i anden gear. Og så skulle vi det med anden gear, hvor man skulle først skulle man... Så skulle først skulle man køre, hvor man sætter koblingen og køre. Så skulle man trykke på speederen, så man får ret på. Så skal man sip speederen nede med koblingen anden gear.
zipkoblingen, speederen igen, og så kører man. Og så skulle man passe på med at trække hårdt på speederen, for ellers så kører man for stærkt, og så svingede man i svingene, fordi der var sne. Så ja, nogle af gangene så fik jeg ikke helt styr på det med anden gear. Men så til sidst så faldt jeg ud af det, og så kunne jeg faktisk nogenlunde. Så til sidst var jeg meget tilfreds med min kørsel, uden i nogle af gangene, hver gang det var for meget fart på i svingene. Irriterende. Men ellers så gik det fint. Og vi kørte jo sådan efter hinanden, så når man ventede, så skulle man lige huske at bremse, så man ikke stod ind i den anden. Men det viste, jeg ikke stod ind i nogen biler, jeg kun stod ind i Kajna, så det er godt. Men så var vi færdige der ved forretningstiden, og så kørte han også til Otterup, og så kom jeg så hjem. Det gik sådan fint nok, nu gad jeg mig bare til at komme ud på vej, selvom jeg også er nervøs, fordi i så vant som, jo, jeg følte mig sådan nogen jorden til sidst, men måske lidt mere det med at bremse, at jeg er lidt det tvivl om. Og så det med speederen, at man også lige skal passe på med at trykke hårdt. Men koblingen synes jeg lige, at jeg fik ret styr på det sidste, selvom den drænede var virkelig meget i starten. Og jeg er også ret stolt en dag, at jeg nu endelig har prøvet at sidde bag ret selv. Jeg føler mig faktisk ret sådan voksen. Det er sådan ret stort for mig. Jeg føler mig også et kæp, hvor man kan se, at jeg drejer sig noget. Og jeg snakker ikke i det kæp, fordi for det første gad jeg ikke sidde og snakke, fordi jeg var koncentreret. For det andet, så hvis han snakker, hvor vi talker ind. Så er det nok bedst, at jeg tager lyden fra, i stedet for at jeg skal sidde og snakke, og så snakker han i Vobbytog. Ja, og jeg ved ikke, om det er den bedste vinkel, fordi det var lidt svært at finde vinkel, så kan jeg meget. Men det går vel, og I fik et kæb dernede fra, så det er det vigtigste. Men jeg tror, det var det, jeg vil sige fra Kravlegården. Så næste gang, vi ses på nok på søndag, inden første hjælp, eller så går det efter. Jeg ved ikke, om jeg når det inden, så i hvert fald efter første hjælp, og så skal jeg nok fortælle jer, hvordan det gik. Så jeg er lidt nervøs for første hjælp, fordi det er i 8 timer, og jeg er bange for, om jeg overhovedet kan hånd ud og være til det i 8 timer. Det er nærmere end længere. Det er næsten længere end en skoledag, når det er længere end en skoledag. Så vi er der pauser, men jeg tager mistanke om lidt korte pauser. Og så er det sådan noget først igen med, at jeg har aldrig været glad for først igen. Jeg synes, det er kedeligt. Det er noget, man skal igennem, så det bliver bare overstået, og så skal jeg have det først igen bevis, eller hvad det hedder. Og så har jeg afleveret andet til min kørelærer, som jeg skal aflevere. Og så skal jeg bare videre, og vi skal køre i stedet for. Tak. Nå, men det var det, jeg skulle sige. Vi ses på søndag. Hej hej. Hej. I dag er det søndag den 10. Og jeg skulle egentlig have været til første hjælp i dag. Men jeg fik at vide i... Var det i fredags? Det tror jeg det var. At det var aflyst og udskudt, fordi der ikke var nok. Jeg var tilmeldt til det. Så jeg skal til første hjælp den... Hvad var det? 18. i stedet for 17. 3. 17. Søndag den 17. i stedet for, altså en næste bil. Jeg trænes, at jeg nu skal vente en uge, også fordi at jeg virkelig er nervøs for første hjælpen, fordi det er 8 timer, og jeg ved ikke, om jeg kan hånden i 8, fordi jeg nogle gange hurtigt går træt. Og så skal man jo være i gang i de 8 timer, hvor man skal gøre de der øvelser. Så derfor vil jeg bare gerne have det overstået, og så videre. Men ja, jeg kan jo gøre noget ved det. Og ja, jeg må bare være tålmodig. Ja, og så skal der bare meget din uge, fordi søndag den 17. skal jeg så til første hjælp. Og så mandag den 18. skal jeg ud og køre for at se gang på vejen. Og så er teori rykket til tirsdag. Så ja, 3 ting i træk, hvor jeg skal noget med kørekort. Men det er fint nok. Det går. Det er ikke sådan et kæmpe problem. Det er bare lidt irriterende, at jeg nu skal vente en uge. Nu hvor jeg har sat mig ind i hovedet, at det var i dag. Det er ikke noget at tænke over eller bokse over. Men vi ses så på søndag igen. Er det vel? Så er jeg kommet hjem fra første hjem. Det gik faktisk bedre, end hvad jeg lige sådan havde forventet. Og sådan håbet, fordi inden jeg skulle dernede, var jeg virkelig nervøs. Og jeg havde faktisk ikke lyst til det, fordi jeg havde hørt, at det var hårdt, og der var mange øvelser, der også sådan var. I forstår mig. Og også fordi det var 8 timer, og fordi det var sammen med en masse, jeg ikke kendte, og jeg kendte hende af jæren, og sådan noget. Men det gik faktisk fint, og jeg kom derhen, så var jæren derhen i vis med det samme. Og han sagde hej til mig. Og med det samme, jeg kom ind,
Og han sagde hej til mig, så finder jeg mig allerede sådan mere tryg ved situationen og tryg ved at være der. Og havde mere lyst til det. Og så begyndte jeg sådan i bedre humør. Fordi, ja, han var sådan, snakket til mig lige så stille og sådan, ja, gav mig sådan roligt på en sådan en måde. Men så vi også min solsikker snor på, så det kunne godt være en af grundene til det. Fordi jeg tænkte, det var hen at være en god idé nu, hvor det var et andet sted, end når vi faktisk er med til teoriet. Det startede jo der klokken 10. Vi var 12 til kursuset, og ja, for det meste så snakkede han. Han snakkede om, ja, det med førstehjælp, om hvordan man gør. Vi får nu en, der besvimer, en der fander om, og hvis der nu så kommer det skade, nogle stil, hvad man skal gøre. Eller i et uheld. Hvad for nogle ting, man skal gøre, end at huske på, hvis det sker. Og så var der nogle igen imellem, var der nogle evnelser. Man skulle jo også øve 2 og 2, og så skulle man lave noget af det, vi har lige har vist. For eksempel, den første evnelse var med, at man skulle rykke, eller hvis en person var besvimet, og hvis jeg rykker, så skal man altså rykke dem. Jeg kan ikke huske, hvad jeg kan det. Men der skal man holde på sådan en måde rundt om en person, og så hive dem væk. Så var der også en af øvelserne med at vende personen om på siden. Hvis nu personen er svært ved at trække vejret, så skal man vende personen om på siden, så personen trækker vejret. Ja, så var der selvfølgelig sådan hjertemassagen, som jeg faktisk synes var rigtig hård. Jeg har faktisk også fået virkelig ordentligt min højhed af det. Det var faktisk hårdere, end jeg troede, eller huskede, for jeg har prøvet jo det før til svømning, hvor jeg også havde førstehjælp. Nu var det, jeg ved ikke, om det var en anden duk, måske en nemmere duk, men jeg synes, det var sindssygt hårdt, man skulle virkelig trykke hårdt, og jeg føler virkelig nu, at jeg har ondt i håndled. Så hvis jeg hånder her, er det fordi, jeg har ondt. Og så skulle man selvfølgelig give mund til mund. Men det skulle man gøre 30 gange af det her, og så 2 gange puste, 30 gange puste, 30 fortsæt indtil. Og der i 2 minutter var det. Det var helt hårdt. Ja, så var der også frokostpause. Heldigvis, vi fik heldigvis mad. Det var der med hans håndtiden, et-tiden. Der havde han bestilt nogle kæmpe store pizzaer og sodavand. Og det var rigtig jækkert. Faktisk ret god frokost. Ja, ellers så snakker jeg videre. Så var der nogle flere øvelser med, at vi også skulle bruge sådan der hjertestarter. Tror jeg, det hedder. Og man skulle sætte de der ting rigtigt. Den ene heroppe, og den anden hernede. Og så skulle man jo starte hjertestarteren, og så vil de holde afstand som eksempel stødt. Så når man er stødet, så skulle man gøre det her igen. Så var der også en øvelse med forbinding, eller hvad det hedder, hvor man skulle øve sig på sin forbinding. Der var vi også 2 og 2. Hvad var der ellers? Så var der også sådan en øvelse med, hvor vi fik sådan en aktiv vest på, hvor man først kunne man banke 5 gange på ryggen. Det er hvis nu en, der havde noget galt i halsen, eller ikke kunne trække vejret. Så skulle man banke 5 gange på ryggen, og så skulle man holde fast rundt om personen, rundt om maven. Og så holde fast sådan hånden her ved maven-agtigt. Og så pumpe til, eller indtil personen kommer og spørger det ud, som vi har galt i halsen. Eller forkert i luftvejene. Det var sådan cirka en uge siden. Og så snakkede han en masse. Han snakkede faktisk fra Nisa og viste nogle videoer. Og til andet sidst, så snakkede han om trafik og sådan noget sikkerhed. Hvad man skal ikke så gøre, når man kører bil. Eller så kører man galt og kommer selv til skade. Ja. Ellers så fik vi sådan en sikker pause hver time, tror jeg det var. Og så havde vi pause en time i år. Så ved i frokostpausen var længere tid, den havde vi bare på en halv time eller mere, en time måske. Men ja, ellers så gik det godt. Vi fik nemlig sammen vores bevis på, at vi havde karte, hvad som bestod, så det er dejligt. Og nu har jeg det bevis, så nu har jeg alt til min kørejære, som jeg skal med, så jeg kan komme til køreprøver, teoriprøver og sådan noget. Det er dejligt, det er overstået. Og så i morgen skal jeg ud og køre på den rigtige vej, hvilken jeg glæder mig til, men også er en lille smule spændt på. Også mest fordi, at jeg er på Majorbanen, eller Kavlegården, der var jeg ikke så god til at bremse. Nej, jeg prøvede på det. Men jeg kom til at gøre det for hårdt. Også det med, at vi skulle op i anden gear, og hvis du trykker på speederen, der trykker jeg for hårdt. Så jeg er spændt på, om jeg kommer til at gøre det ude på vejen også. Så finder jeg også sin egen pedaler derovre, han kan trykke på, hvis jeg nu gør noget forkert.
Så man er jo... Der sker jo ikke noget med en, fordi han kan stoppe eller bremse, hvis det går for stærk, eller sætte farten ned eller op eller noget sådan. Så der sker vel ikke noget. Men ja, jeg glæder mig, og jeg skal nok opdatere jer i morgen på det. Ellers så ses vi. God dag.